skal vi lave en video. Nu. Vi skal lave en video i dag, og det er sport. Den challenge, det handler om den, der drikker den sidst fra top, som altid challenge. Det er en nem challenge. Have chili. Og den, der taber, skal have chili. Ja. Så vi går bare i gang. Klip. Nu. Nu. Det er til på gulvet nu. Jeg er allerede i maven. Okay. Min mave. Kort. Kort. Det er for meget det her, mand. Jeg kan ikke. Jeg føler mig som en fuld mand. Jeg kan stoppe. Ej. Fuck. Det var mig, der sagde, at vi skulle lave challenge. Pis. Rip. Jeg gør det sidste. Klip igen. Han er færdig. Fuck, jeg er ikke færdig med. Må jeg lige mærke. Ej, rip mig. Rip! Den er sød. Okay. Skal jeg sige nu? Ja, vi skal lægge band for mig. Omkring på herinde. Og for en. Hold nu. Hold op, jeg skal lige sige noget. Man, prøv ikke. Vi er tjent 3 mil på det der, mand. Det kunne kameraet ikke se. 3 mil på det her. Ja, hvis den gider fokusere. Vi skal lige. Og skal lige. Ja, okay, I kan godt se det nu. Okay, jeg skal æde det her chili. Kan I se? Og han skal bare have... Er det ikke bare én? Det er jo, en. Hvis I kan høre noget, der griner bagfra, så er det Umut Kirik. Han er bag ved kameraet. Og husk at abonnere på vores kanal. Hasukik, ham den, der står lige Ja, står lige bag ved kameraet. Og så Umut Kirik. Står lige bag ved kameraet. Og så Umut Kirik, som 70 abonnenter. Jeg tror lige, han skal forbi. Vent, vi gør. Okay, nu skal jeg spise den her chili, så... Kamera! Hvor er du? Kameramand. Sådan, så skal vi æde det her. Dem bag ved kameraet, de synes, det var alt for stærkt, og de faktisk ældre end mig. Det er sådan 27 Kig, vi brækker så meget. Det er sådan 27 år i drenge og sådan noget. De er også bagved. Og de har også spist det. De brækkede sig. Det skal du ikke lige vise bagved ved kameraet, ja. Og så lad os se, om jeg brækker mig. Okay. Ej, jeg tør ikke. Okay. Kom nu. Grib dig. Grib mig. Okay, i starten er det ikke så meget. Få til lidt mere. Ej, det bliver stærkere og stærkere. Ej. Må vi se det whoop ways? Må vi se det whoop ways? Okay. Ej, det bliver stærkt. Prøv at kigge her. Skal jeg lige tage den? Og vise det indeni. Kom her lige. Ej. I kan se de der kerner. Det er dem, der er stærke. Ej, stop videoen. Skal du drikke? Nej. Der er sådan nogle bag ved kameraet. Jeg er ved at kaste op. Gå nu bag ved kameraet. Og fordi jeg tabte, så får de lov til at hælde den her vand, når jeg lige har drukket til halvdelen cirka. Så får de lov til at hælde den i mit hår. Så ja. Folken, han skal have vand over hovedet. Rip, Hasso, Kirik. Det er koldt. Det hele. Det hele.
Der er ikke flere. Der er mere tilbage. Tak fordi I så den her video i dag. Det var sådan en rip for mig, men tak fordi I så. Husk at like, subscribe. Vi har også lige smagt den. Vi har lige købt flere til vores forældre. Ja, så lige kan smage. Fordi min far og min onkel, de spiser meget chili, så lad os se. Og det smager Vi giver dem en smart ud for os. vi giver dem en udfordring. Så ja, og det Så- er lige få kameraet hurtigt. Er I klar? Er I klar? Vi Søs!